Man kan ikke holde øje med biler omkring og så. Er vi enige om Samir? Det er Nikolajs lille slave. Det kan man godt sige. Hvis der er nogen, der tager sådan en cementtruck og bare kører den ind i deres bil. Skal vi gøre det? Sådan der. Det var sygt. Og de kører nu. Er I klar, eller hvad? Har I pistol fremme, eller det? Ja. Hvor er vi hen? Nå, men vi skulle bare skudt ham det der. Okay. Han kører den nord. Kører den her vej? Kommer der. Fuck, du er klog. Så tager vi ham. Er I klar til at skyde ham, eller hvad? Ja. Han snakker radio. Ja, det er så fint. Sådan nu. Du går nu. Godt, Rob. Kom ind i bilen. Vi ruller. Kom ind i bilen. Han er død. Ikke flere skud. Det er bilen. Kun nu. Super med pækken, eller hvad? Kom nu, fjern jer nu for helvede. En eller anden. Tak. Ja. Så ruller vi. Super med pækken! Står Det han var ikke på skudt, det knæ? der. Nej, han blev skudt. Der, de kommer nu, vi er døde. GG. Vi har den alle sammen. Ned på knæ. Ned på knæ. Ned på knæ, siger jeg til. Er der nogen, der er slut? Jeg har slut. Hvad sker der? Der er slut på det valg 3. Hvad fuck skal du nu? Jeg vil ikke slukke det musik der. Måske lige så bedst. Så hvad er det, der får? Der vil jeg da sige, det er 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Jo. Og så vi tager med så. Hvad så ikke så stor mere, hva'? Kommer Det ind. er ikke, når du skal hjælpe de andre, jo. Hva? Nå, hvad? Græd du, eller hvad? Græd du, eller hvad? Kan du se, jeg græder? Eller? Ja, fucking fisse. Ja, okay. Skal jeg hive dig i sækket, hva'? Du er velkommen. Jeg holder her. Kald mig ind. Der vil jeg da sige, det er 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Jo. Og så vi tager med så. Hvad så ikke så stor mere, hva'? Kommer Det er ind. ikke, når du skal hjælpe de andre, jo. Hva? Nå, hvad? Græd du, eller hvad? Græd du, eller hvad? Kan du se, jeg græder? Eller? Ja, fucking fisse. Ja, okay. Skal jeg hive dig i sækket, hva'? Du er velkommen. Ja, så velkommen, mand. Så hvad er det, vi har gjort, man? Så længe gives det. Michael, jeg vil rødt til at passe på, hvad du siger nu. Nå, men jeg spørger, Michael, hvis du gerne vil undgå at få en kugle, så holder du kæft, Lad hvor os det komme væk fed. herfra. Hallo. Nej, Lad os komme væk herfra. Det er fint. Nej, lad os tage dem med op der på olie. Snart er det helt åbent der. Vent snart. Respekt. Der krøllede den så lige hele sammen, bil, men hold da op. Du kan ikke ud på Stavre. Vi kan mod oliefølge, ved vi alle sammen, hvor det ligger hen. Jeg ved det ikke. Lad os bare køre lidt væk. Ja, lad os gå lidt væk. Super, vi vælter bare her. Har I så selv på ham, eller hvad? Det kan jeg i hvert fald gå Jeg har sel på i forhånd. Ja, men
Det kan jeg i hvert fald, Martin. Har du lavet selv på, eller hvad? Ja, han har fået se på, tror Jeg har også helt på i forvejen, ja. Han har også set på, dog. Vent lidt. Yes. Hvor er det, skal jeg komme nogle steder? Ja, tag den store røde der, dog. Skal jeg løbe, eller hvad? Nej, tag den store vogn. Okay, Prospect. Det var jo Ja, Prospect. Prospect. Ja, undskyld. Præcis. Der står en mere, gutter. Der står en mere. Der står en mere. Ja, fanden, der står sgu da en mere, hva'? Er det en af dine gutter? Jeg har fundet de stemme der, man. Er du sindssyg? Det kan jeg godt forstå. Er du okay? Fuck, I er mange. Hold da kæft. Sådan er det. Hvor er Michael Bo henne? Jeg har ham her i din. Hvad så, Michael? Hvad er det, der er om? Du vil gerne spise på den? Ellers tak. Nej, hvad så, min kæft? Det siger jeg længere. Det er der spørgsmål. Ja, Prospect Jeg allerede. vil sige, jeg skal synes. Nej, det er det i hvert fald ikke. VP. Nej, det er i hvert fald heller ikke. P! Nej, det er i hvert fald heller ikke. Hvad er du? Medlem? Nej, jeg er roadcaptain. Supporter eller hvad? Jeg er roadcaptain. Hvem er det her? Det er sgu da kaptajnen, mand. Det er kaptajn, dog. Han har styret skibet, mand. Vi Lige skal lige sætte præcis. Hvad siger du? Jeg Jeg hedder er ikke bare Karl, ramme der, båret ind i en bil og lige fået visiteret ham lige fra Ej, lige men Så er det i orden. Det skal jeg give mig. Altså, er din hals okay? Nu spørger jeg Det lige. er hånden meget tør, hvis Jeg kan godt mærke, det går ondt der, dog. Altså, du vidste ikke, vi var så mange her i Bandil og Rillos, eller hvad? Hvad? Bandil og Rilus. Bandil og Ja. hvad? Fanden der tjekker, om man har. Så laver du sjov med navnet, eller hvad? Ja. Nej, jeg Du laver laver sjov, men det var Prospect. Jeg Så laver laver sgu sjov med det, eller hvad? jeg Du laver sgu laver sjov, eller hvad, Prospect? Du laver sjov, eller hvad? jeg laver sgu ikke sjov med jeres navn. Åh, så kan du Jeg, bare lukke Det er munden godt med Prospect. Prospect. Det er godt troede- Prospect. jeg troede bare, Kig du ud af kaldte... vinduet, kig ud af vinduet, kig ud af vinduet, og Jeg stop med at snakke også. troede bare, det var dig, der kaldte mig det. Hey, Vi begraver dig. kig ud af vinduet og stop med at snakke også. Hallo, Rød, fortæl ham, hvordan du begraver ham. Der er med en rød bluse for helvede. Nå, for helvede. Kraftet med typisk. Vi ruller. Prospect. Prospect. Nå, har vi så haft en dejlig dag i dag? Ja, det har jeg egentlig. Har du det? Nej, der er vi er alle sammen. Nå, hygger vi. Ja, det er sgu da fedt nok. Og for sat. Prospect, ikke? Ja, lige præcis. Slapper vi af. Bye, on Prospect. Hold da kæft. Jeg hopper rundt her. Hvad hopper du rundt, eller hvad? Jeg er mit hoved, der hakker. Hvad, skal du tage ind, eller hvad? Ja, det tror jeg kraftedeme, jeg har haft hovedpine her de sidste par dage. Helvede. Ja, lige præcis. Nå, Prospect, det er tid til, at du skal ud, Prospect. Jeg skal ud. Ja, du skal ud af bilen nu, Prospect. Selvfølgelig. Det er godt, Prospect. Kan du fatte det? Det går, mand. Ja, det er godt. Værsgo, lad mig lige åbne døren for dig der, du. Jo, tak, du. Jeg prøver så godt som muligt at komme ned, ikke op, Prospect. Ej, jeg falder sgu ikke. Ej, jeg går stille og roligt, min ven. Gå ned med dig, Prospect. Jeg går stille og roligt, min ven. Ej, jeg er stille, Prospect. Hvor er det ved, Prospect. Gå ned med Åh, for satan! Hold da kæft. Åh, satan, mand. Ikke mere. Kom nu, gå med dig. Ej, jeg kommer. Få en fucking nakkeskud. Gå med Ej, dig. jeg kommer stille og roligt. Sig lige M7 on top. Sig lige M7 on top. Ja, men det er ikke helt godt endnu. Skulle jeg sige M7 on top? Ja, sig M7 on top. Sig det. Kom med. M7 on top, eller Ja, hvad? Prospect, jeg kører med. Okay. Ja, gå derned. Hvor skal jeg hen? Pengene skal være. Åh, for satan! Det er sgu da begge æg mod hinanden, men det kan ikke prøve at slå dem hovederne sammen og se, om vi kan lægge ham. Vi får dem til at lave en slåskamp til døden, mand. Der er også masker på, gutter. Jamen, det kan det ikke. Det kan det ikke. Bare rulle. Prospect. Først højst op. Gider du stoppe med at snakke, du går over og kigge ud i Kom vandet, her. eller hvad? Bare lige hold. Jeg Jeg kigger. skal snakke med Bam, bam, bam. Bam, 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 bam. Mig? Nej. Opfør lige lidt voksen. Jeg ved, du er voksen. Jeg slapper bare af. Du får én chance til at fortælle, hvad der er sket.
til at fortælle, hvad der skete. Jeg ved ikke, hvad der skete. Mine gutter, de hørte, at jeg bliver skudt ned på indpound, fordi jeg siger på radioen, nu kommer jeg og skyder mig. Jeg ved ikke, hvad der skete nu. Du ved ikke, hvad der skete, simpelthen. Jeg ved simpelthen ikke, hvad der skete nu. Travis, jeg vil råde dig til fucking at fortælle, hvad der skete lige nu. Nikolaj, Du får jeg ved sidste chance. Nikolaj, jeg ved ikke, hvad der skete. Travis, Jeg ved jeg ikke, giver hvad der dig sidste skete. chance. Nej, Jeg ved ikke, hvad der Gud skete. vandet, Gud vandet. Gud vandet, jeg Gud vandet. Du synes, du kan svømme slips på. Tror du kan det? Ej, nu gør du mig meget bange. Kom, bare gå. Jeg går. Du forestiller dig bare. Nå, men hallo. Hallo.